Jeg arbejdede engang på en kro, og kroejerens mand, han kaldte mig altid for luder og kælling og smatso. Og en dag så spurgte han en af vores mandlige gæster, om det kunne være sjovt, hvis de tog den her fluesmækker og så, om de kunne få mine brystvorter til at blive stive.